Jørgen, det her kan godt blive lærkæret måske. Men nu skal vi faktisk til at sige farvel. Ja, det er hårdt, men det er betænkt sådan, ikke også? Tak for din måde at være på, og så håber jeg en fed hjemrejse. Prøv at det er været til fornøjelse, gør en bøj. Ja. Vi ses. Ciao for now. Vi ses, Jørgen. Tak. Og god rejse. Tak, men. Tak. Farvel. Hej. Moin. Moin. A meaningless day. This Monday morning, I feel it's gonna be mine. From the top, I'll never give up. As long as I'm standing, I'm dancing. I'll just get paid.